Rasmus, du har fulgt 25 topledere og forsøgt at finde frem til nogle ting, de har i fælles. Hvad er det, som gør en god leder? Jamen, jeg fandt ingenting. Men jeg tror, der er mange ting, men jeg troede jo, at jeg skulle finde de der 5 gyldne trin til perfekt ledelse. Men jo mere jeg holdt fast i den ambition, jo mere frustreret blev jeg. For jeg fandt det ikke. Jeg kunne give dig et eksempel. For eksempel Kurt Larsen, som er mange år administrerende direktør i DSV. Når jeg talte med hans medarbejdere, fordi når man skal lave sådan en undersøgelse, skal man ikke bare snakke med lederne, fordi ledere gør ikke altid det, de siger, de gør. Så man vil også snakke med deres medarbejdere. Og så spørger jeg medarbejderne, hvad synes I om Kurt Larsen? Så siger de, jamen han har skabt, vi har stor respekt for de resultater, han har skabt. De er fantastiske. Men når Kurt Larsen han kommer ind i rummet, så er der ikke nogen, der er i tvivl om, hvem der er bossen. Så spørger jeg Jørgen Vig Knudstorps medarbejder. Han er direktør i Lego og har haft stor succes. Så spørger hans medarbejdere, hvad synes I om Jørgen? Og så siger de, så sukker de. Og så siger de, jamen vi har bare lyst til at sidde og snakke med ham hele natten. Jeg har bare lyst til at være gode venner med ham. Så siger jeg, hvad er mest rigtigt? Det kan man da ikke sige. Man kan have en holdning til, hvad man tror mest på, eller hvad man synes er mest sympatisk. Men det er jo 2 ledere, der leder med udgangspunkt i den, de er, og det virker for dem. De viser meget lidt om, hvorfor det, de gjorde, virkede. Men de viser meget om, hvad der virkede for dem. Og jeg stillede dem alle sammen et spørgsmål. Og jeg spurgte dem, hvis du nu fortsætter, at du møder dit unge jeg, og dit unge jeg er lige blevet leder og har første dag på kontoret. Og så kommer du gående her med al din erfaring. Og du har ikke ret meget tid, når du passerer dit unge jeg. Du har kun tid til at give et godt råd med på vejen. Hvad vil du så sige til ham eller hende? Og det kunne være interessant at spørge Johanna om, hvis hun stadig er her, hvad hun ville svare. Men jeg hørte det samme svar i 90% af tilfældene. Så sagde de, vær dig selv. Så konkluderede at verdens bedste ledelsesråd er, at du skal være dig selv. Det er jo interessant, at alle dem, der har læst alle teorierne, taget alle kurserne, alle uddannelserne, de ender med at sige, at det vigtigste, de har lært efterfølgende, det er, at du skal være dig selv. Ja. Jeg kan give et eksempel på det, fordi jeg tror, at ledelse er en meget personlig egenskab. Da Knudstorp nede på Lego på et tidspunkt skulle stille sig ned, da Lego var ved at dø på det tidspunkt, skulle stille sig ned til Schweiz, stille sig op på ølkassen foran 350 medarbejdere, som havde været dybt loyale over for Lego i 20 år. Og skulle han sige til dem, prøv at høre, I er fyret, men forresten, så er der brug for, at I arbejder over i aften. I hvilken bog finder du svaret på den udfordring? Det er jo en personlig egenskab, der gør, at du kan håndtere det. Hvis han ikke er sig selv der, så slipper han formentlig ikke så godt afsted med det.